Ja, deres majestæt, ærede gæster, venner og kolleger. I de sidste 20 år er der sket en revolution i vores viden om planeter i Mælkevejen. Og dermed egentlig også i vores forståelse af jordens stilling i universet. For 20 år siden kendte vi ikke andre planetsystemer end vores eget solsystem. Og siden da har vi lavet observationer, som viser, at formodentlig stort set alle stjerner har planeter. Og det er det, jeg vil fortælle om i dag. Jeg vil snakke lidt om, hvordan vi har nået den her erkendelse, og hvad vi kan forvente af de kommende års forskning i det her felt. Selvfølgelig er det nemt at se planeter i vores eget solsystem. Hvis I går ud om morgenen, en tidlig morgen, står Venus meget højt på østhimlen. Meget smuk, den stod tæt ved månen her de sidste par dage. Og jeg håber, at nogen af jer var så heldige at se et fænomen, som er meget sjældent. En måde at se planeter på, når planeten Venus i det her tilfælde passerer ind foran solen. Det skete for 8 år siden, det skete i år, og det sker igen om 107 år. Så jeg håber, at mit yngste barnebarn måske kan opleve det. Det er selvfølgelig ikke måden at finde planeter i solsystemet på, men skal vi finde planeter i andre stjerner, så er det her en meget effektiv teknik. Og det er den teknik, der har været brugt til at finde de fleste planeter omkring andre stjerner. Ideen er, at hvis man har en fjern stjerne, kan man jo ikke se stjernens skive, men man kan stadigvæk se, når planeten passerer forbi stjernen, at den blokerer for lidt af lyset fra stjernen, og dermed falder stjernens lysstyrke en lille smule. Hvis det er jorden, der passerer forbi en stjerne som solen, falder lysstyrken med cirka en 10.000-del. Og den målnøjagtighed har vi opnået her inden for de senere år, og dermed har vi været i stand til at se efter planeter omkring andre stjerner. Den måling, man får, det er en måling, der viser, hvordan lysstyrken varierer med tiden. Det er vist på figuren nedenfor. Og der kan I se, at der er nogle dyk, hver gang en planet passerer hen foran stjernen. I det her tilfælde med en periode på et år, ligesom jordens omløbstid. Så det giver perioden for omløbet, og dybden af dykket siger noget om, hvor stor planeten er i forhold til stjernen. Hvor stor en del af stjernens areal, der bliver dækket af planeten. Så det er de målinger, vi har foretaget, og forsøg, den satellit, som virkelig har revolutioneret det her felt, det er en amerikansk NASA-satellit, der hedder Kepler, som blev opsendt i marts 2009. Og det var fantastisk. Jeg er jo ved at være en ældre herre, så jeg har fulgt rumalderen fra den første Sputnik i 1957 og frem til nu. Og det her var min første raketopsendelse. Det var fantastisk at se. Alt fungerede, og Kepler kom op, og vi har nu observeret i så de sidste godt og vel 3 år et felt i stjernebilledet Svanen. Jeg håber, I alle sammen kender jeres stjernehimmel og ved, at her har vi Svanen og Lyren og Ørnen. Et relativt stort felt, hvor Kepler observerer ca. 150.000 stjerner uafbrudt. Og det er nødvendigt for at have en tilstrækkelig høj sandsynlighed for at finde de meget sjældne planetpassager. Så det, vi har fået ud af, det er illustreret her med en oversigt over de planeter, vi har fundet frem til december sidste år. Så på den vandrette akse har vi planetens omløbstid i døgn op til omkring 300 døgn. Og på den lodrette akse har vi planetens størrelse, og der er markeret med vandrette linjer planeter på størrelse med Jorden, på størrelse med Neptun og på størrelse med Jupiter. Og det vi kan se, de gule prikker af de seneste observationer, at vi gradvist er ved at finde planeter på samme størrelse som Jorden og med omløbstider, der svarer til et år. Altså det vi egentlig er ude efter, det er at finde en tvilling til Jorden, og meget gerne en planet, hvor liv kan udvikle sig, fordi det er det næste store spørgsmål, om der er liv på andre planeter. Og det er vi godt på vej til at gøre her med Kepler-observationerne. En anden ting, vi har fundet, det er, at der er mange planetsystemer, der har mere end én planet. Det er illustreret med den her tegnefilm, der viser nogle af systemerne øverst oppe i et system med 6 planeter, og så nogle med 5, 4, 3 og 2 planeter. Og det er også helt nyt. Det forventede vi jo sådan set, fordi vi har i solsystemet 8 planeter. Men det genfinder vi så i de andre planetsystemer, som vi nu har studeret med Kepler. Så det er meget godt. Vi har fundet planeterne. Vi ved, hvor store de er sammenlignet med deres stjerne. Vi kan godt karakterisere planeterne i større detalje, finde ud af, hvor store de er i centimeter, hvor tunge de er og hvor gamle de er. Og for at gøre det, er vi nødt til at studere de stjerner, planeterne kredser om. Og det er så her forskning ved Aarhus Universitet kommer ind i billedet. Det er det, min egen gruppe har arbejdet med helt overvejende. Det kan vi gøre ved at studere stjerneskælv. Svingninger af stjernerne, der
reflekterer stjernernes egenskaber. Og der er det så heldigt, at Kepler både kan bruges til at finde planeter med, og til at studere stjerneskæl. De variationer, vi snakker om her, er meget små variationer i stjernernes lysstyrke, som vi kan observere, fordi vi Kepler måler meget præcise stjernelysstyrker. Og det vi så ser, det er, at forskellige stjerner har meget forskellige måder at svinge på. Det vi ser, det er typisk lydbølger, og derfor taler vi også om stjernernes sang, selvom det ikke er så harmonisk en sang, som den vi hørte for lidt siden fra koret her. Så det vores bidrag til Kepler-projektet er at koordinere den udnyttelse af Kepler-data til at studere stjerneskæl og til at bestemme stjernernes egenskaber. Og det har vi af NASA og af gruppen bag Kepler fået ansvaret for i Aarhus. Og for at gøre det har vi organiseret et team af over 500 forskere i hele verden. Så en meget simpel illustration er, at jo dybere toner man har, jo større er man. Det gælder for strygeinstrumenter, og det gælder for stjerner. Så ved at se på, hvor langsomt og hvor hurtigt stjernen svinger, kan vi se, hvor stor den er. Så det er allerede en af de ting, vi gerne vil finde ud af, hvor store er de stjerner, vi har fundet planeter omkring. Men de data, vi har, er meget, meget mere detaljerede end det. Vi kan måle et meget kompliceret overtonespektrum af stjernerne, på samme måde som musikinstrumenter har grundtoner og overtoner, har stjernerne et meget stort antal overtoner, og de siger hver især lidt forskelligt om stjernernes infrastruktur og opbygning. Så her målinger af solen, taget på den måde. Solen er også en syngende stjerne. Og her er to stjerner observeret med Kepler, som viser, hvor detaljerede og hvor fine data vi kan få til vores analyse af stjernernes egenskaber. Og nogle af de svingninger, vi illustrerer dem som ved udbredelsen af bølger igennem stjernen, og nogle af de bølger går igennem stjernens centrum og fortæller om egenskaberne ved de centrale dele af stjernen. Og der kan det afspejle for eksempel, hvor gammel stjernen er, fordi stjernens energi kommer fra sammensmeltning af brint til helium. Og jo ældre stjernen er, jo mindre brint er der tilbage, jo mere helium er der, og derfor kan vi måle stjernens alder ud fra de her observationer. Så lad mig se på et enkelt eksempel på en planet fundet af Kepler. Den har fået det meget poetiske navn, Kepler-22b. Jeg vil hellere kalde den Liv, fordi det hedder vores yngste barnbarn. Men det er en planet, hvor vi har været med til at karakterisere stjernens størrelse. Det er en stjerne, der minder meget om solen. Lidt mindre lysstærk end solen. Planetens samlevstid er knap et år, 290 døgn. Og vi har bestemt planetens radius til at være 2,5 gange jordens radius. Stjernens alder til at være 4 milliarder år. Planetens afstand fra stjernen og stjernens størrelse giver stjernen en overfladetemperatur på mellem 260 og 300 grader Kelvin, og det vil sige en 20-30 grader Celsius. Så det er en planet, hvor der i princippet kunne være liv. For at man skal have liv på en planet, skal der være mulighed for flydende vand, og det vil sige, at temperaturen skal være mellem 0 og 100 grader, groft sagt. Så det her er en planet, der er i, hvad vi kalder den beboelige zone, den rigtige afstand fra stjernen, hvor liv har mulighed for at udvikle sig. Planeten er lovligt stor. En planet af den her størrelse har formodentlig en meget dyb atmosfære, som ikke rigtig er så velegnet for liv. Men vi arbejder hårdt med Kepler på at finde planeter, der er af jordens størrelse. Vi har nogle eksempler allerede på vej. Så det kan vi nok inden for de næste år forvente at finde planeter i den rigtige afstand, med den rigtige størrelse til, at livet kan udvikle sig. Så næste spørgsmål er, hvordan kan vi så bestemme, om der er liv på en planet? Og hvad kan vi i øvrigt gøre for at studere de her planeter og deres stjerner i større detalje? Og der er et par eksperimenter på vej af meget forskellig størrelse, begge to af meget international karakter. Det ene er det europæiske astronomiske samarbejdes ESO's Extremely Large Telescope-projekt, som ESO har besluttet at gennemføre. Et teleskop, hvor hovedspejlet har en diameter på 40 meter. Jeg ved ikke, hvor stort det her lokale er. Det er vel 40 meter tværs over. Så det spejl er den her størrelse, der skal styres og bruges til blandt andet at studere individuelle planeter i detalje, studere deres atmosfære, se efter, om der er ilt i atmosfæren, og dermed tegn på, at der er liv. Så det er det ene projekt. Det andet projekt er et projekt, som er ledet her fra Aarhus Universitet. Det har fået navnet Song, og vi snakker om stjernernes sang. Og ideen det er at lave et netværk af små teleskoper,
teleskoper, men et større diameter på en meter, men fordelt over hele jorden, sådan at vi kan observere stjernerne uafbrudt. Blandt andet for at se efter planetsystemer og andre stjerner, og for at lave endnu mere detaljerede studier af stjernernes egenskaber. Vi har forslag til, hvor teleskoperne skal stå. Det første teleskop er blevet bygget på Tenerife, det andet kommer i Kina. Så vi har netop startet observationer med teleskopet på Tenerife. Vores kinesiske kolleger er i gang med at bygge et teleskop, der vil være operationsklart næste år i den vestlige del af Kina. Og vi håber så, at når vi ser, hvor gode resultater vi får fra de eksperimenter, at vores internationale kolleger vil hjælpe os og levere teleskoper andre steder i verden, på den nordlige og sydlige halvkugle, sådan at vi om nogle år kan sige, at the stars should never set over Aarhus University. Mange tak for deres opmærksomhed.